Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Bisgaard. Her er vi færdig en rigtig sporty sko, lavet den her flotte rosa farve med det gyldne nylon her i siden. Det skind der er jo det rosa farve, og den har to regulære bare velovremme, så der er altså god reguleringsmulighed i den her sko. God pasform, god fast halekappe, og så alt indvendigt lækker blødt skind, så den er dejlig åndbar for barnets fod. Gode, solide gummisåler, der virkelig kan holde til noget, og de samtidig bløde og fleksible herpå. God idé lige at imprænere inden brug med en god imprænering til både tekstil og skind, og gør det løbende, så den også kan klare det våde græs. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.